Christian Lysten, der fik den her gode start, og du må se, at man kan holde sin første plads. Der blev jagtet af Marcel med nummer 87. De har lidt at køre om de her knejder, så de giver ikke noget væk i hvert fald i dag. Det gør de ikke. Den her klasse er overhovedet ikke afgjort i DM endnu, så der kan nå ske forrykninger også med førstepladsen, så der er lidt noget at køre om, og de går jo op i det. Kann alles noch passieren und die kämpfen um jede Platzierung, weil hier ist die WM noch nicht abgemacht. So jedes Point ist für die Fahrer wichtig hier. So es wird hier heute hart gekämpft. Det er tydeligt at se, hvad der sker, hvis man kommer for langt ud i det bløde, så mister man alt fart. De har jo ikke så mange hestekræfter, der går godt med de her små biler. Så det er meget taktik, hvor du placerer når du kommer rundt. I pointebanen, der er banen rigtig hård, men der er så også de store huller, så det er ikke helt ligegyldigt. Og så lad vi se, at vi får Niklas ind på en tredjeplads, og Dennis tager fjerdepladsen.